Hej med jer. Så er vi nået til sprogligt emne og semantiske felter. Først vil jeg lige sige lidt om målene med det her forløb, og selvfølgelig også, hvordan de bliver afviklet. Du skal lære om semantiske felter, og det skal du gøre ved at læse noget bog, og lytte til denne her præsentation, og selvfølgelig også læse den her præsentation igen. Jeg uploader PowerPointet på Lektio. Du sidder derhjemme lige nu og ser det her, og det er også det, vi kalder flip learning. Altså, at jeg egentlig gennemgår noget teori hjemme hos dig selv, og ikke inde på skolen. Det betyder så, at når vi ses næste gang, så kan vi gå direkte til at prøve at løse en opgave inden for emnet semantiske felter. Udover at se det her, så skal du også få læst i håndbog til dansk. Jeg har lagt linket her. Det er 2-3 sider om emnet, og det er vigtigt, at du også får læst dem. I næste time får du som nævnt en opgave. Med det her forløb, så opfylder vi en del af Dansk A's bekendtgørelse, nemlig at du skal vise indsigt i sprogets opbygning og brug og funktion, og du skal kunne anvende nogle rigtige termer i den forbindelse. Når du kan identificere semantiske felter, så har du samtidig endnu et godt redskab til at analysere tekster med, og det er også en stor hjælp i diskursanalyse. Analysen af semantiske felter kan altså bruges til at åbne en tekst, og er blandt andet et skridt på vejen til at finde tekstens tema. De her 2 sætninger har jeg taget direkte fra gymportalen.dk. Først starter vi lige med ordet semantik, som er læren om betydning. Vi siger, at når vi taler sammen, eller når vi meddeler os sprogligt til hinanden, så danner vi nogle, ifølge semantikken, nogle udsagn, som afgiver betydning. Så når jeg kan sige noget, som I forstår og omvendt, så har vi altså nogle semantiske kompetencer. Helt konkret så betyder semantik den gren inden for sprogvidenskaben, der beskæftiger sig med sproglig udtryksbetydning. Vi bakker lige en gang og tænker på ord. Som du måske husker fra det forløb, vi havde om sproghistorie, selvom det er lang tid siden, så består sproget af tegn. Vi ved faktisk ikke, hvorfor at det her fænomen, det hedder et træ, og det her hedder et æble. Men vi lærer jo at begå os ved at forbinde tegn med bestemte fænomener, eller tilstande, eller handlinger. Altså, når et lille barn peger og siger, er det, så svarer vi alt efter, hvad de peger på, en bil, et træ eller et æble. Uanset hvilket sprog man taler, så fortæller man for eksempel et barn, at dyret med vinger, det er en fugl. Det er klart, at den engelske forælder siger, it's a bird, og den tyske siger, it's en vogel, osv. osv. Så på forskellige sprog har man altså forskellige tegn for eksempel en fugl. Det er en fugl fortæller altså ikke noget om selve fuglen. Man giver bare barnet tegnet for det her dyr, der kan flyve og som har vinger. Det er en fugl. Et semantisk felt, det er altså ord, der har fælles indholdstræk. Alle de her ord, I ser rundt om her, de har det til fælles, at det kunne være noget med skole. Nu har I jo ikke den oprindelige tekst her, det har jeg ikke engang, fordi det her var et eksempel, jeg har fundet på. Men der er nogle fælles træk ved de her ord, der kan føre tilbage til ordet skole. Hvis de her ord står i den samme tekst tæt på hinanden, så har det nok noget med skole at gøre. Når man arbejder med semantiske felter, så skal man også være opmærksom på denotation og konnotation, nogle begreber, som vi tidligere har arbejdet med i forbindelse med billedanalyse. Denotation er kort fortalt ordets grundbetydning, hvor konnotation er medbetydningen. Altså, hvis vi tog et ord som kors, så vil vi kunne sige, at grundbetydningen det er det her kryds af 2
lige streger. Men konnotationen, det er jo medbetydning. Det er jo her, hvor vi lige pludselig får en hel masse med. Det kunne være, at vi tænker død, når vi ser et kors. Det kunne være, at vi tænker på Jesus og korsfæstelse, og dermed tro, og så videre. Abstraktionsniveauet, det handler om ordets håndgribelighed, og hvor specifikt ordet er, eller om det sådan har karakter af et overbegreb. Her skal I virkelig gå ind og få læst i håndbog til dansk for at blive klogere på det. Men der er selvfølgelig forskel på, som han skriver i den bog, om vi taler om en gaffel, eller om vi taler om bestik, eller vi taler om et hjælpemiddel. Og her bruger han udtrykket abstraktionsstil. Så hop ind på system og få styr på det. Så vil jeg give et eksempel på anvendelse af semantiske felter, og her har jeg valgt et digt af Emil Aarestrup, ud fra hvornår han levede, og så indholdet, så er du jo selvfølgelig helt klar over nu, at vi befinder os i romantikken. Det er et lille digt, der hedder Angst. Det består af 2 strofer af hver 4 vers, og her i den første strofe, der kan vi se, at han taler om arme og hjerte og blod, og det kan jo alt sammen føre tilbage til ordet krop. Det er også vigtigt at koble faster og varme på, fordi det har sammenhæng med, hvordan vi skal forstå det her med kroppen. I den næste strofe, der taler han om bær og hæk og bobler og bæk, og det fører tilbage til ordet natur, eller vi kan lave den der fælles betegnelse, det semantiske felt, natur, og her bliver det koblet med ord som skilt ad og forsvundne. Så samlet set, når vi taler tema, så kan vi altså se, at han taler om krop i sammenhæng med nærhed, og det er simpelthen erotik, han taler om her. Og når han taler om natur og adskillelse, altså når naturen adskiller os fra hinanden, ja, så er der jo tale om død. Så samlet set, så kan vi se, at Emil Aarestrup, han her har fat i noget omkring, at vi skal holde fast om hinanden, og vi skal mærke hinanden, mens vi har hinanden, fordi lige pludselig, så er vi skilt fra hinanden, så er vi døde. Det sidste dias her, det viser den opgave, som I så skal arbejde med i timen, når vi mødes næste gang. Tak fordi du lyttede.